Idrætsforeninger påvirker små lokalsamfund godt, og det redder en stor del af Udkants Danmark. Hvorfor kan vi høre Jan Gudnis som har arbejdet inden for DIF i 25 år. Og nu har vi Jan med over telefonen. Hej og velkommen til dig, Jan. Hvordan kan det være, at idrætsforeninger har indflydelse på lokalsamfundet? Altså idrætsforeninger er det, man med et fint ord kalder interessefællesskab. Det vil sige, at når nogen har en fælles interesse, f.eks. fodbold, det kan også være strikning eller noget andet, jamen så er der tradition for her i Danmark, at så går vi sammen om en fælles interesse, og derfor så danner vi en forening. Og når man danner forening, så kommer man jo hinanden ved. Så gør man noget sammen, så får man fællesskaber. Og fællesskaber, det er jo godt for lokalsamfund, for så har man noget at lave sammen, og det styrker båndene mellem mennesker. Ja. Og får andre ting til at fungere også. Når man kender hinanden, så går ting meget lettere. Så det der med at have foreninger, hvor man har nogle fælles interesser, det gør også, at man i hverdagen i andre sammenhænge taler bedre sammen, får ting til at fungere og støtter hinanden i. Hvad er så forskellen på idrætsforeningens påvirkning i storbyen og på små lokalsamfund? Det er der helt sikkert, fordi i mindre lokalsamfund, der er foreningen meget, meget vigtig, netop fordi man ikke er særlig mange mennesker og bruger foreningen til at tale sammen om fælles problemer. Det kan være, at der kun er en lille købmand tilbage, og hvad gør man for så bruger man idrætsforeningen måske til at sidde og tale om, hvad gør vi for, at købmanden ikke lukker, vi skal købe noget mere nede hos os. Hvorimod i storby, hvor der er mange flere mennesker og mange flere tilbud, der har foreningerne ikke den samme betydning, for de er mere usynlige end i små samfund, hvor de er meget synlige. Ja. Kan idrætsforeninger bidrage til tilflytning? Kan idrætsforeninger bidrage med tilflytning til små lokalsamfund? Jamen, der er ingen tvivl om, at små lokalsamfund skal jo have noget, der tiltrækker folk. Og hvis de har et godt fodboldhold, eller et håndboldhold, eller en gymnastikforening, der er kendt, og her er der nogle gode fritidstilbud, både til børn og voksne, så er det jo et aktiv for en mindre by. Og når man flytter et sted hen og skal flytte, så kigger man på, hvad er der ellers ud over et godt hus at bo i. Og der er så noget som idrætsforeninger, der har gode tilbud. Det betyder noget på lige fod selvfølgelig med, om der er forretninger og andre ting. Ja. Så siger vi tak til Jan Gudnis, og så stiller vi videre til vejret.